Hej derude, og velkommen til den her video. Du har måske set en af mine sidste videoer, hvor jeg har lagt den op, hvor fiskevideoen de kommer tilbage. Og fiskevideoen de kommer også tilbage. Men jeg har også det indtryk af, at jeg fik måske givet lidt sådan et indtryk af, at de kommer lige inden for et par dage, de her fiskevideoer. Og det gør de altså desværre ikke. Der kan altså godt gå lidt tid, før der kommer de første fiskevideoer kommer op her på kanalen. Men de skal nok komme. Vi står lige nu her, det er slut november, og fruen og jeg, vi har været så heldige, at vi har fået solgt vores lejlighed, og vi har faktisk også købt et hus op i Nordsjælland. Alle de ting omkring, hvad der foregår, og hvorfor der ikke har været fiskevideoer og alt muligt andet, det ved alle dem, som nu er medlemmer her i kanalen, det ved de allerede, fordi det er netop sådan nogle ting, som jeg også fortæller til mine medlemmer. Så tusind tak til alle jer, som støtter mig derinde. Men det er jo lang tid siden, jeg har lavet de her fiskevideoer, og jeg kunne rigtig godt tænke mig lidt at vide, hvad kunne I godt tænke jer at se? Fordi jeg har nogle planer om, at jeg gerne vil lave en del videoer til alle nybegyndere, alle de nye fiskere, som måske aldrig har fisket før. De har måske ikke engang købt deres første fiskestang før. Og dem kunne jeg altså godt tænke mig at lave en masse nye videoer til, fordi at, jeg synes, det er fedt at få folk ud i gang at fiske. Man kan sige, at corona har gjort rigtig meget negativt, men det har også gjort rigtig meget godt for i hvert fald fiskeriet. Rigtig mange folk er kommet ud og har kommet ud og købt deres første fiskestang. Og jeg har fået sindssygt mange spørgsmål omkring det her. Jamen, hvordan samler jeg min fiskestang? Hvordan ved jeg, hvad for blink jeg skal bruge, når jeg skal ud og fiske? Alle mulige sådan nogle basic ting. Derfor kunne jeg rigtig godt tænke mig at vide for jer derude, og det kan også godt være, at I er erfarne løsfiskere, det kan også godt være, at du er nybegynder og har lige fundet den her video. Hvad kunne I godt tænke jer at vide? Hvad kunne I godt tænke jer at lave nogle videoer omkring, hvis vi snakker det her nybegynder? Hvad er det lige, I tænker, som er vigtigt at få med? Hvad sad I, da I var nybegynder dengang for måske rigtig mange år siden? Hvad var det for nogle spørgsmål, I sad og var i tvivl om, eller ikke lige vidste, hvordan gjorde man det? Skriv det hernede i kommentarfeltet, sådan så at jeg kan tage de emner op, lave de der videoer, og I må da selvfølgelig også godt skrive, hvis jeg fortsætter til nogle andre ting, jeg skal ud og fiske efter nogle andre videoer, så skriv dem også hernede i bunden af kommentarfeltet. Der vil altså fortsat på min kanal komme videoer, som hvor man kan sige, hvor jeg ikke står med fiskestangen i hånden, men hvor vi snakker omkring de her emner, som er omkring fiskeriet. For jeg synes også, det er spændende, og synes, det er vigtigt, at vi tager nogle af de her debatter op omkring fiskeriet. Hvorfor gør man det her? Hvorfor gør man netop ikke det her? Hvad er jeres holdninger til de her ting? Det synes jeg stadigvæk er sindssygt vigtigt, og det vil jeg stadigvæk beskæftige mig med. Så det vil altså ikke kun være fiskevideoer, hvor jeg forhåbentlig ude fange en masse fisk, som kommer op her på kanalen. Der skal nok også komme videoer, hvor jeg er ude og fisk, hvor jeg ikke fanger nogen fisk, fordi det er jo der, vi også lærer en masse. Men jeg synes bare også lige, at jeg vil lave sådan et lige hurtigt giver et indtryk af at sige, at det er altså måske ikke lige i morgen, når fiskevideoerne kommer. Der kan godt gå en lille tid, hvis I har prøvet at flytte. Det er heldigvis 10,5 år siden, jeg har flyttet sidst, så jeg gruer noget for at skal pakke alt mit ting ned, og ikke kun alt min fiskegrej, for det er altså også meget af. Så alt det skal opmagasineres. Vi flytter først i vores hus til sommer, så jeg skal have pakket det rigtigt, så jeg kan komme ud og bruge det. Jamen, allerede nu oppe i mit hoved, det er jo helt kaos, alle de her ting, ikke? Så derfor må jeg altså lige bare lidt over med, hvis der går lidt tid, før der kommer nogle fiskevideoer, men de skal nok komme. Men lad os da få gang i nogle af alle de her, sådan gør du videoer, alt muligt andet, eller lad mig komme med nogle forslag til, hvad jeg skal lave videoer, sådan så jeg kan forberede nogle ture, til når nu er det hele, der falder lige lidt ro på, og jeg kan komme ud og fiske lidt igen. Tusind tak, fordi I følger med, tusind tak, fordi I fortsat bliver ved med at støtte mig, det sætter jeg sindssygt meget pris på. Så må I bare have det rigtig godt, til vi ses i næste video, og ja, god dag derude.